jeg valgte at bruge hulkamera, fordi jeg har lavet så meget på Canon. Og jeg var pisse træt af Photoshop og alt det der meget, meget tekniske og også meget forudsigelige, der er i digital fotografi. Så jeg prøvede at starte forfra med et hulkamera. Jeg startede med en ombygget Brownie. Et kamera, man kan købe. Jeg har set den i den blå avis til 200 kroner, for at komme liggende i stakke. Ikke? Så prikkede jeg linsen ud, der var simpelthen for god. Og så kom jeg et pinhole i stedet for. Og det er meget avanceret, fordi der har jeg lukker i. Det er ret lækkert, faktisk. Et normalt hulkamera har jo bare en klap, man sætter foran. I kan se det andet, jeg har. Det er bare et klap, der bare går op og ned. Det er bare en kasse med et hul i. Ja, det antydes også. Så det er et fantastisk kamera. Man har ingen søger, man har fuld dybdeskarphed, man har faktisk heller ikke rigtig skarphed. Altså det er virkelig, virkelig primitivt. Og det er også det, der er så enormt fedt. Man kommer tilbage til det fotografi, der var engang. Og glæden ved at fotografere, glæden ved at komme tilbage til at overraskelsen i mørkekammer, overraskelsen på filmen. Digitale kamera, det er pisse forudsigelige. Så jeg genfandt sgu min fotoglæde og har lavet nogle af de bedste billeder, jeg har lavet i mange år, synes jeg selv.